Hej, og velkommen til en ny serie, og der er nogle mærkelige stoler. Og det er noget med noget tækket, hvor jeg gerne vil vise nogle, nogle små guides. Ja, nogle små fine guides, og ja, hvad der er herinde? Hvad der er herinde? Hvad der er herinde? Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? Wow! Jeg er tager min pæne rustning på. Hvad hjælper dig? Oh yeah! Pæn rustning, ikke? Tag pæn rustning. Der krævede ham der. Ham her er nogle meget mande, som I ikke ved, hvad det er måske endnu. Det er det, vi skal vise. Ja, det er det, vi skal vise. Og så kommer han bare lige med til sindssygt svært slå. Så kommer der bare sådan en strål i luften, som hvad laver han? Jeg skal ikke dø. Nu kom. Jeg må dø. Hvad starter man med som blomst i? Starten. Starten, det er jo klart. Jeg er totalt god til at fryse vand, ikke? Man starter med at lave bogen, ikke? Ja, det er det, man starter med. Må vi hellere lige vise det. Så, der skal jeg lige bruge noget papir. Jeg tror, jeg har en tog, men... Og du har også noget rustning, har du ikke det? Jo. Jeg har nemlig, så skal man også bruge sådan en sapling her. Skal jeg lave en bog? Helt normal sapling, og så skal man bruge en bog. Jeg laver en bog. Hvis jeg havde noget papir. Jeg laver noget papir. I ved selvfølgelig godt, hvordan man laver en helt normal bog. Ja, det er bare papir og læder. Ja, tre papir og læder. Det skal vi begynde at lave guides med, men en helt normal micro, så man godt nok ikke... Ej, man kan godt slå det op. Her er en bog. Ja. Tak for bogen. Så går man... Så... Sådan der. Og lige sådan der. Skal man gøre sådan der. Tak for beefet. Og jeg mangler lige min sapling. Hvor har du sapling? Du har sapling der. Tak for min sapling. Så skal man bruge en bog. Sådan der. Så nemt er det sådan at lave en bog. Og så kan jeg godt lige. Så har jeg sådan lige to bøger på mig. Du kan bare smide den ene ud af skraldespanden, eller hvad? Bare for den på, vil du have. De begge handler om det samme. Og der står sådan sikkert det samme i. Jeg ved ikke, hvad jeg gør med min bog, faktisk. Vil du gerne have den? Ja, nej, jeg har den. Ja, jeg bruger den bare for den. Jeg har den bare for en sikkert skyld, så. Ja, så nu har vi vist bogen. Så kan man vise, man kan bruge bogen til. Så kan man højreklikke. Det skal jeg skal ikke læse. Så kan man det her. Det er bare ikke noget, jeg gør. Så kan jeg... Så... Fordi at... Han der ikke optager der, han er nødt til at forklare mig, hvad jeg så skal trykke på eller noget. Men så kan man trykke her, så er der guide, hvad der man laver på. Så kan man bare trykke der. Og der er der, sådan, der er sådan nogle små udråbstegn. Det betyder, at det skal man have lavet før at komme videre, faktisk. Ja. Se. Der er sådan nogle blomster, ikke? Det er sådan nogle forskellige blomster, man giver til blomster, man giver. Så er der sådan nogle lilla, så kan I se, hvad sådan nogle farver det giver. Alle lilla, det er blomster, man giver. Og så kan man selvfølgelig også finde opskrifterne på nogle blomster. Det kan jeg prøve at vise jer. Men så kan man gøre med sådan her. Skal helt ud. Sådan der. Kan man gå ind i den der? Ja. Så kan man se alle dem her, ikke? Så hvis I gerne vil have opskriften på den, I tænker, måske vil jeg gerne have den til. Så gør man lige sådan her. Så kan man se, hvordan man bruger den. Runerne. Dem, der skal man gå ind på rune. DK i den her bog, skal man lige gå ind på runde.dk. Der er ikke noget, der hedder i Minecraft. Altså, det er den normale blomster. Det er... Dem her. Man skal bruge to gule, en orange og en blå. Så får man sådan en, og man skal have vand i den der, man skal proppe et frø i. Det kan vi jo gøre, når vi når dertil. Men man skal som regel starte med den hvide blomst, ikke? For at lave ja, så man skal ud og finde nogle blomster, nogle specielle en. Som man skal have to af. Ja, det er blomster, man giver. Ja, de klimter. Der er sådan, der er sådan nogle sparkles. Dem her, dem skal man bruge. Så dem kan vi lige plukke af. Så skal vi vise jer, hvordan man laver mana. Så kan det være, når vi begynder at bruge mana i videoerne, så har vi nok lige stået sådan et... Kvarter sådan stået og gjort det.
Så ja, de der blomster, de glimter vist lidt. Se, der er vores mål. Nu må jeg ellers lige løbe herovre. Tak. Det er lidt, det er fordi jeg har sådan noget for blomstermagi, der gør, at jeg både kan løbe hurtigere, så løber jeg meget hurtigt på isen, og jeg har noget, der laver is, så... Og det er begge for blomstermagi, det er den der, der laver is, det er den der, der gør, det løber hurtigt, så... Men det når vi nok til på et andet tidspunkt. Jeg siger, at det bliver i den der video, vi viser bælterne og sådan noget. Og slet ikke den her video, hvor vi viser den der isting. Det kræver lidt. Den kræver noget kage og noget. Hvad er det her? Det ser billigt. Der stråler. Jeg kan bare gøre noget. Det er Sonic. Ja, det er nogle nice sten, han har fundet. Jeg har ikke jeg har lavet dem. Hvad? Jeg har lavet dem. Ja, hvordan? Man tager en hakke, en speciel hakke, og så kan man lave alle mulige forskellige slags ting, jeg får at vise dig på et tidspunkt. Ja, hvorfor tager du ikke din rustning på? Nej. Du har her yum-yum på. Party hat. Prøv at tage den her ring af, Bastian, så du ikke fryser isen til, vi skal prøve at bruge. Det der kan være lidt spæsende. Og ham der ikke, han har også sådan en ring, der er mega spæsende, der æder alle ens ting. Uh-huh. Det var mega spæsende. Men så meget af det, men... Nej. Jep. Blablabla. Og han og ham der, han har sådan en ting, han kan flyve med, så... Ja. Og så kan man lige... Det er ikke det, man skal, mener. Så kan man lige gøre sådan her. Så med det, der skal vi til at bruge noget cobblestone. Du kan bare tage det fra din... Ja, jeg har lige lavet det. Har du en crafting table derinde? Det tror jeg godt, du lige... Har du lige? Går jeg lige? Ja, går lige rundt i det. Det er længe siden, jeg lavede starten. Lige noget lidt frem i blomstermagi. Forhold til... Hvad I ser lige nu? I ser ham der. Det er ikke mig, der har lavet det her årsning. Det er faktisk hans ting. Så... Det fordi, han har haft sådan... meget mere end 12 mandapus eller sådan. Der er ingen fakler herinde. Meget mere end 12 mandapus. Fyldt op. Jeg håber ikke, jamen, der kommer spøgelser. Jeg er jo det hjælpende spøgelse. Ja, så er du faktisk. Du er lidt uhyggelig, når du render bare rundt og har alt mana ind. Og sådan tom mana-pool, den er helt op. Den ene af den anden er sådan lige... Ikke helt... Hvad? Ja. Men du har overhovedet cobblestone. Nej, det starter med C. C jo. Stol. C jo. Men det ligger... Stol. C jo. Så kan jeg lige have to af dem. Vi har det gæt på. Nå, bare... Jeg kan bare få dem lige til en stak. Nå, nej. Nej. Har jeg stik dem, så det vil sådan. Du kan altid stoppe på. Sådan der. Nej. Så skal man lige, Det er smart med sådan en crafting table. Det er bare, recipeen på den, der er bare at lægge en sådan en helt normalt crafting table ind. Der, og så bare tage den der ligger derovre. Det er sådan, man laver den. Så gør man vist lige sådan her. Sådan der! Ja, bare sætte den her. Skal jeg bare sætte den her herinde? Det er jo der har base her. Jeg er ikke så langt ved på vandet. Water to me! Jeg har ikke en spænd. Ej. Der er spænd i kisten. Du kan bare tage den der. Jeg havde mig det. Hvis I så gerne vil se, hvordan man så laver dette mærkelige start med magi, så kan man bare sådan der smider det. No! Det er en fejl. Jeg lavede en fejl. Man kan godt smøre den. Man kan også, hvis du har en tom hånd, ja. Så kan man fjerne... Ja. Det kunne du godt have sagt noget før. Du kunne godt have sagt det for lang tid siden, da vi spillede sammen. Det er meget sind. Gør jeg ikke! Der...
Ja, yeah, et frø lige præcis. Hør du, se den her, Bastian. Se, hvad jeg har fået her, mand. Oh, yeah. Yes. Så skal vi lige bruge noget wood, så kan jeg lige vise noget. Og vi skal også bruge noget... har du, kan du ikke en ovn herinde? Skal jeg bruge en ovn herinde? Det er kun af det med system, jo. Det går jo sgu ikke. Ja, jeg vil faktisk gerne have noget smudstående, de dumme ME-system. Åh, oh, åh, oh, ah! Jeg skal bruge en ovn til. Åh, oh. Det er bare, hvis jeg skal købe noget smudstående. Ah, jeg lavede fejl. Du har jo alt. Jo, jeg har lavet basen, fordi vi skulle lave video her. Det er jeg sagde, ham der. Nå, hvad sker der med det her, Sten Bastian? Yep. Det er, at hvis I kan se det der... Hvide pletter. Det er sådan noget magi, sådan det bliver til noget andet sten. Og man må bare ikke smadre det noget andet sten lige med det samme, så får man koppe. Skal vi lige, skal vi gå i gang med mutter også? Så. Du kan lige, hvad? Her. Du kan lige vise dig mutten. Mut, mut. Så er du planen at placere mut der ved sådan her. Ja, så kan. Det gør man bare det samme, man skal bare gøre sådan her. Man kan også godt lægge en. Ja, ja, du må gerne blande det og sådan noget. Bare lidt bedre at lægge 8 på en gang, er det ikke det? Ja. Man kan for eksempel godt lave sådan, der er 3 der. Der er 3 der, der er 3 der, der er 3 der, der er 3 der. Man skal vel bruge, hvad hedder det? Mana-blomster, ikke, Bastian? Mm. Så kan du vise, hvordan man laver dem. Mana-blomster. Dem laver man ved, at man gør sådan her, og så skal jeg også bare ja, lade nogle rager og nogle blod, men vi har det. Det er min monster ting. Det er når den ødelægger de der teleport-pilers. Jeg henter lige nogle flere blomster. Jeg henter lige alle sammen. Se, så får man sådan noget hvidt sten. Hvornår kommer du til dit dumme træ? Nu er det dumme træ. Men så kan jeg lige vise, hvordan man laver mana-poolen. Selve den, der er mana i. Den laver man sådan her. Vi skal faktisk lige bruge noget mere, fordi så kan vi lige opgradere den. Og så kan vi lige opgradere den anden, så vi har 2 mana-pools. Det har jeg gjort. Så det ikke bare spilder stenen. Der kom det! Så man må ikke, jo ikke hugge det hele lige med det samme. Ja, jeg skal nok gerne lade sådan. Det, Tool. Og så kommer der bare lige tool. Der er masser af... Tak. Det var meget godt til at håbe det der. Så kan man lige gøre den. Men der er masser af sten og træ i kisten. Yep. Det er måske lige meget. Tak. Det kunne jeg godt bruge meget af. Skal man have en guld? Det kræver sådan set også lidt guld, det her. Jeg kan godt lide, der bare en helt kis fyldt op med... Ja, men sådan er det, når man har maskinen, der miner for en, så... En blomster. Så er man rig. En blomster med blomster. Der gør man sådan her. Så det er man det her brune stas. Sådan der. Sådan her. Og ja, så skal vi bare lave mana-produktionen herinde. Godt, så sætter vi den der. Så kan vi jo måske også lige have en. Måske der. Måske her. Kan vi have en til der, så er der en ting der, og så er der en ting der. Og så er der blomster her. Det kunne være meget fint. Hvad er det? Der er meget fint med de der blok, du har lavet, faktisk. De der blok, du har lavet, de er ok, cool. Det viser du mig på et tidspunkt, når videoen er færdig, jo. Ja. Skal vi lige have placeret den her? Har du vist, skal vi lave vores første mana-blomster? Det skal vi. Ja, jeg skal bare lige... Du skal huske, du skal lægge den op af... Ja, det er det rigtigt. Så okay. Jeg tror bare, vi kan godt lige komme i gang med showet her. Det er jo mange... Men der findes mange forskellige måder, man kan lave mana på, ikke? Hvordan lige har blomster her? Man kan... Der er de her gule nogen, vi starter med. Hvordan virker de? Ja. De her gule skal man bruge.
hvor mange timer nu bruger, hvis man har 10... Og kig bag valgbassen. Når man skal bruge. Hvad er vejen, mand? Ja, yeah. jeg skal lige vise, hvordan man crafter. Men jeg gør ligesom, at manden er... Man skal bruge en speciel farblomst. Det må ikke være mørkeblå. Det var lyseblå. Det ja, man, det man lærer så fejl, meget, meget groft. Jeg prøvede 10.000 gange. Der. Må man spænde ud med det. Jeg stopper lige med fejl. Eller er det bare mig, der er blind? Jeg har bagtøj, sorry. Minecraft, det vil jeg gerne have. Jeg ved ikke, hvordan den her. Hey! Jeg ved ikke lige helt, hvordan jeg har fået bagtøj. Du er anholdt! Okay, når du smider en til mig, så er den der bare lige pludselig her. Jeg smider den. Så smider man en der, og så smider man to af dem. Og så smider man en orange. Du sad vandet forkert. Og man smider et folk. Nup. Er hende med? Ja. Ja, jeg lærer aldrig det, man er kigget. Så jeg får man sådan en her. Og man, de må ikke stå sådan her. Det må de nemlig ikke. De skal stå sådan her, ja. Et her, som man har sat den. Som du har sat den, ikke? Det er jo korrekt. Jeg har prøvet det før. Men man må gerne sætte nogle andre blomster her imellem. Det må man gerne. Det er ikke alt, der er lovligt, det her. Hvad er der ulovligt? Ved du, hvad der er ulovligt? Vi har sådan nogle plæneklipper, hvis man højre klik ned, så siger man bare drrrr, så hele ens blot skal vi give bare ølagt. Ja, det er dumt. Det er ulovligt. Medmindre man gerne lige vil flytte. Oh my god, der er meget mana. Oh yeah. Så det er sådan, at man producerer mana, kan man bare sådan noget glo. Det er jo en dårlig mana producerer. Oh, ja, man. Så hvordan laver ja, man en... Ja, det er fordi, jeg lige skal i gang med at opgradere. Så kan man opgradere, så kan man bare sådan der smide en ny. Så kan vi stille den der. Ja. Så, og så kan... Så bytter man ud med dem. Sådan her. Så har man den rigtige mandepule. Ja. Den bedste mandepule, der findes. Er der? Nej, der er faktisk en bedre. Det er den lysrøde. Det er den lysrøde. Den er lidt bedre. Ja. Prøv at gå ind og kigge på mandepule. Så har jeg lært noget. Ja. Man kan også lave en vandflaske om til et eller andet sjovt. Jeg vil gerne lige prøve at vise noget sjovt. Det vil også være lidt skæg i den her video. Ja. Jamen, når man starter op med... Det skal nemlig være lidt skæg. Man kan lave noget skæg. Jeg sagde, der tak! Tak! Han stod lige der. Verdens bedste mandapool har vi i gang i lige nu. Som vi kender indtil videre. Kun som vi kender indtil videre, men det gør bare, at vi finder nogle meget bedre lige om lidt. Så går du lige ind og googler, ikke? Så ser du bare lige, der er en, der er 100% bedre. Du starter med den, der er bare fyldt helt op til randen. Du kan være lidt trist, hvis du bare opdager det. Og bare var pisse nemmere jo. Nå, det må vi lige vente med. Det er lige meget. Kan du ikke det? Hvad bruger man mana på? Nå, optagelsen er slut. Man bruger det på for eksempel mana bars. Dem kan jeg vise jer lige om lidt. Så skal jeg bare lige have fat i noget jern. Ja, det gør jeg. Ikke, eller jern i kisten? Det gør der lige om 3 sekunder, så har jeg lige trullet jern frem til dig. Yes! Nu kan jeg vise jer lige, hvordan man hurtigt man laver mandabars. Det her mand er givet at komme lidt, chop. Ja, tøm lige den der, tøm den. Tøm! Ja. Det er det, der er godt, når du står derude, så du kan bare lige gå ud og have en mana, hvis du vil det. Så kan man gøre sådan her. Man kan også lave sådan en mana potion. Jeg tror hellere lige, jeg må gå ud for at vise den. Den er lidt latterlig uhyggelig, når den begynder at eksplodere. Så var mig godt. Åh! Så lige hurtigt, hva'? Det er rimelig hurtigt. Au!
lidt for hurtigt. Ja. Yes. Jeg kan ikke endnu se mig. Jeg kan ikke endnu se mig nærmest. Åh! Det skulle lige... Vil du gerne lige se, hvad jeg fik? Jeg fik mit eget hoved. Se her. Værsgo. Må lad os se, hvad det hedder. Det tager jeg. Det skal jeg bruge. Du tager lige mit hoved og hjertet. Jamen, jeg kan bruge det i... Jeg kan bruge det i... i hvordan man laver bedre redskaber. Der kan man gøre sådan, at man får ekstra en charme på våben. Prøv lige at tjekke ud, hvor meget liv man lige får. Åh, oh, yeah! Du må gerne skyde mig med den der bue, jeg dør ikke af det. Jeg har meget liv, jeg har 30 liv lige nu. Prøv lige den der flaske. Den der overpowered bue, du kender. Jeg har mistet kun 3 hjerter. Åh, jeg har mistet kun 6 hjerter. Det gør helt over. Det gør det, der skal mig overhovedet ikke noget. Det skader mig. Du vil lade din egen kort frem. Nej, det gør ikke noget. Jeg bruger det ikke alligevel. Det gør ikke noget. Skal jeg bare lægge min rustning ind her midlertidigt? Bare lægge det i kisten. Eller skal jeg bare lægge det i kisten? Og de her mander bare, de kan bruge til det her. De kan bruges til det her. Hvis man nu har lavet... De kan bruges til... Det her. Bruges til det her. Det er ikke det, de kan bruges til. Det er ikke det, jeg vil vise. Jeg er nødt til at vise det endnu. Jeg er nødt til at gå hele vejen over til siden noget med. Hvordan kan man ellers lave manabassen? Du kan lige... jeg kan lige sige noget. Den der lille manapool. Du kan... Den hedder... 931. Og så... Et eller andet mærkeligt tegn, jeg kan vise dig lige om lidt. Der er andre måder at lave mana på også jo. Det er der jo. Men jeg skal lige vise, hvad man kan bruge de her mana-bars til. Man kan jo lave noget rustning ud af det. Er en art. Den her lyserøde mana pool ikke være sådan... Det er i creative mode. Ja. Så har den, hvad hedder det, uendelig mana. Ja. Det bliver lidt nightmare, det her. Jeg kan ikke se noget. Men de gode blomster, Sebastian, dem du kan prøve at vise tricket over, hvis man nu skal slå et eller andet op. Hvordan hvis man nu laver en hvid blomster, så kan man shift-klik og åben bogen. Ja, med bogen. Man skal kravle, og så klik på den, så åbner den op på... Nu har jeg hentet de der andre blomster, vi har brugt meget af, Sebastian, dem herovre. Så slå sig en op. Er det... Åh, så er der gang i partiet. De er rigtig gode. Ja. Til at få mana. Yep. Sådan der. Se her. Nu tænker jeg, hvordan laver man mundtiden her? Det kan jeg vise jer. Der er nogle andre slags blade, ikke? Tager man så lige en... Ja, der er også nogle magiske blade. Som jeg lige kan vise jer, hvordan man laver det. Jeg tror, I er lidt nysgerrige over. Så sidder jeg der bare med, så kommer der lige en kommentar. Vi ved allerede godt, det er. Vi står mere. Nej, men så må vi følge med de andre episoder. Det håber jeg ikke. Så må vi følge med de allernyeste. Altså, vi er ikke begyndt med det hardcore endnu, men det er jo bare starten. Snart. Ikke. Det er ikke sådan helt blomt. Nej, men starten er det. Ja. Det er den nemlig. Sådan der. Jeg skal ikke tage min lort ring på igen. Den som Stig synes er irriterende. Jeg synes, at jeg havde hans ring. Han havde min ring. Det er godt. Godt, du kan på, når vi sidder og laver videoer, så... Du har heller ikke brug for den lige nu. Hvor langt jeg kan grave? Se, der er hun. Kig over hjørnet, der er sådan. Ja. What? What? Det er ingen, der gør det.
Du er cheater. Du må sætte sådan den her. Bam. Bare prøv! Det vil jeg prøve. Hvad er brugt? Det gør sådan, at du får helt vildt lang rækkevidde. Så vil det sige, at du ikke producerer mana? Vil det sige, at du ikke producerer mana lige nu? Det er bare, en ren, der gør sådan, at hvis nu man skal bygge, eller man skal kæmpe mod et eller andet, der er langt væk, eller sådan noget der, så kan man tage den her ring på, og så kan du faktisk bare gøre det. Yep, det kunne være sådan nice at gøre, når man kæmper mod Witter. Har du Jamen, I kommer til snart. Har du vist, hvad man laver mandeblad? Jeg har været. Ja, jeg vidste, at man bare skal lægge den. Jeg kunne lige, når man smørrer den, ikke? Så ligner man bare lige den. Har du vist? Så prøv at lave en, Bastien. Ja, jeg har lavet den. Her, ikke? Nå, hvordan virker de? De virker sådan. Skal jeg bare lige teste med nogle 4 kulblokke? Ja. Eller hvad? Bare teste på normalt kul. Du kan bare lægge det kiste. Ja, bare normalt kul. Så kan man gøre sådan der. Ja. Hvis man ligger det samme antal, som der er i, så kan jeg dele et modtal. Ja, man kan se, de, der de er sådan nogle røde ting ud af dem. Så kan du vise, så sige, hvad burn value det er. Det er højere. Okay, hvordan man ser, hvor godt det brænder. Det kan man se lige der på den grå skrift. Så kan man se, det der tal, ikke? Den brænder helt vildt godt. Jeg kan også lige vise, hvor godt kulblok brænder. Se. Den brænder lige så godt. Tror jeg. Eller hvad? Jo. Brænder kulblok ikke bedre? Brænder faktisk 10 gange så godt, som jeg kunne 9 kul i. Du kan bare lave en herovre, Bastien. Hvad? Jeg kan lige demonstrere. Så skal altså, kul jo holder heller ikke ultra lang tid. Det er da noget af det bedste til at gøre det jo. Brænder du den der? Jeg kan godt lide, det kommer bare den. Kulblokken brænder i lang tid, og giver rigtig, rigtig meget mana. Jeg har lige fået alle mana ind. Ja, gør det. Jeg giver sindssygt mana. Det dårlige er, det er det første kul, ikke, som man skal. Prøv at se, vi har nærmest på en hel hal, ikke, mand? Vi har snart råd til en grøn mana. Oh yeah. Ja, jeg har kastet mine mana. Det er dig, der er tømt. Mana ned. Yep. Det er ham der er champion til at lave mig game. Man kan også gøre sådan her. Men hvordan med dem her. Hvordan overfører vi det her mana, Bastien? Vi kan jo ikke bare. Man laver en hvad? Hvordan vi overfører manaen? Man laver en Nu skal jeg lige ind og kigge på opskriften. Jo, men det er den ring, du har lavet, men du har du kan gå ind i Jo, Bastien, nummer 2, ikke? Den der har mana, ikke? Den der kattepose, du snakker om. Ja. Ind i bogen, ikke? Hvad? Prøv at finde bogen frem. Ja. Så fik. Så nummer 2. Den er lysegrøn ind mellem planten og blomsten, ikke? Der er den. Den er hvid en. Ja, så skal man have lavet sådan en her. Sådan en her. Det kræver sådan en diamond, den er en enderpøl. Der er mana i. Og skal jeg vise dem en enderpøl eller diamond? Jeg tror bare en enderpøl. Ej, jeg har enderpøl kommer du ikke til at løbe tør for lige forløbig. Skal jeg bare tage ind på dine. Du har en helt fly farm. Lavet til mig. Kun mig. Det er en mandapøl. Så får man sådan en her. Så skal jeg lige Ja, en mandapøl. Ja. Skal jeg lige
Og nu tror jeg, tiden er ved at være gået. Nu er skærmen sort. Men ja, vi kan altid lave et nyt afsnit senere i hvert fald, eller på den tidspunkt. Ja. Ja, vi kan også lave et lige bagefter. Du må bare afslutte. Det kan vi jo bare gøre, så hej hej. Og vi ses i næste afsnit.